Lige siddet og kigget lidt på en ung buk, en gaffelbuk, der gik herude på 145 meter. Da togen den lettede, der fik jeg øje på, den gik derude. Den havde været fremme i et åbent område ude før. Nu går den lidt i det tætte siv igen. Jeg ville rigtig gerne skyde et stykke råvildt, hvis der kommer noget for i dag. Men ikke en gaffelbuk, der er i fin foderstand og ser også sund og rask ud. Synes jeg ikke giver nogen mening. Og så fordi, at i dag har jeg kun min 223 med. Og der har jeg simpelthen lavet en regel for mig selv, der siger, at maks 100 meter. Cirka. Men 145 meter, det synes jeg er for langt. Fordi den har ikke så meget energi, som en større kaliber har. Så sidder kuglen ikke fuldstændig perfekt. Så har man et dyr, man skal ud og lede efter, og her i det her område med tæt siv og sådan noget der, så kan det godt være svært, selvom jeg har hund med. Hvis den løber ret langt, så er det i hvert fald større eftersøgningsarbejde. Havde det været en ræv, der er gået ud på 145 meter, og i den her, hvor der er begrænset vind, så havde jeg helt sikkert skudt på den afstand. Jeg sad og så sigtede på den, og jeg kunne holde trådkorset fuldstændig stille på den. Nu sidder jeg og venter lidt, og nu kan jeg se meget mere, så jeg kan se, hvis der kommer noget råvildt i det fjerne, som jeg eventuelt kan pyrse mig ind på. Men i stedet for at sidde og snakke her, så vil jeg tilbage til det, jeg er her for.
Bliv. Ja, se. Så lykkedes det også. Fra solopgang til solnedgang. Jeg har set masser af, i hvert fald mindst 8 forskellige rådyr i den her eng hele dagen her. Men jeg har ikke ville gå ned og forstyrre dem og mase mig igennem alt det her siv og det. Jeg kunne godt have pyset mig hen af den her slåede vold, vi har her, end at spurgt, og måske have kommet om i den rigtige vindretning. Men nu passede det. Lige pludselig så stod den foran mig. Og det var et helt perfekt dyr. Lille, jeg tror det er en rå fra sidste år. En smaldyr. Helt perfekt. Så jeg var mange gange ved at tage hjem og tænke, at nu bliver jeg til solen går ned. Og som I kan se bag ved mig her, så er solen lige gået ned. Nu har jeg lige brækket dyret. Det var vel en halv time, tænker jeg, til solnedgang. Så det kunne ikke være mere perfekt. Så en rigtig lang dag i stigen her. I hvert fald 10 timer har jeg siddet der.